Viser nøjagtighedstesten, at instrumentet skal kalibreres, gøres det på følgende måde. Hold off og on-knap ind samtidig for at få adgang til menuen. Brug on-knappen til at bladre i menuen indtil CAL vises. Tryk herefter på off-knappen for at vælge denne menu. Instrumentet laver nu en blanktest for at sikre, at systemet er rent. Når CAL blinker, monteres mundstykket, og der køres kalibreringsgas igennem instrumentet, indtil det siger klik. Skal instrumentet kalibreres, bruges off-knappen til at bladre i cifrene, og on-knappen bruges til at skifte cifrene. 5, og så bladrer vi hen til den sidste cifre. Og når det er i orden, trykkes på off-knappen. Så blinker cifrene, og når det instrumentet slukker, er kalibreringen foretaget. Herefter foretages endnu en nøjagtighedstest.